Benjamin. Hej Rasmus. Det er sent, du kommer hjem. Ja, jeg ved det godt, men ja. Efter sådan en lang dag, så kunne jeg fandme godt bruge noget mælk. Kan du ikke lige? Du skal ikke have noget mælk. Hvorfor ikke? Det må du ikke. Det er min mælk. Du er altid sådan der, jeg skal bare have noget mælk. Ja, den der. Nej. Er den så? Ej, det er så typisk dig, Benjamin. Vi ses. Jeg bliver fucking sur hele tiden, altså. Så er det godt, det er træningsdag i morgen. Godt, jeg har min mælk til træning i morgen. Rasmus, jeg har virkelig brug for noget mælk. Du er den største idiot, du er. Håber kraftigt, at der er noget i køleskabet, mand. Hvor helvede, Rasmus! Gammel! Ja, de andre to er også for gamle. Ej, det kan simpelthen ikke være rigtigt. Jeg kan noget træner. Kør med mælk. Rasmus, jeg smutter nu. Fint. til 9. maj. Den er stadig god. Det skal da kraftedeme træne, så. Det hele også bare fucking lige meget, altså. Rasmus, jeg har virkelig bare haft en lortedag. Ja, jeg har fandme også, jeg har gået rundt med de her tanker i hovedet hele dagen med vores problem med mælk. Det er ikke særlig godt. Vi skal tænke over det. Det er egentlig også noget, vi burde gøre bedre, men lige nu der er jeg virkelig irriteret, så det er faktisk ikke noget, jeg gider snakke om endnu. Men ved du hvad, Benjamin? Jeg har faktisk købt noget mælk til os begge to, som vi bare kan dele og lægge det her bag os. Er det rigtigt? Ja.